Er det gået en anelse under radaren, at vi, Randers FC, ligger nummer 1 i 3F Superligaen? Ja, det har vi godt ingen fornemmelse af, så lad os lige prøve at komme ud i bybilledet og lige spørge det ganske folk, om det nu også er sandt. Ved I, hvem der ligger nummer 1 i 3F Superligaen lige i øjeblikket? Nej. Ja, er det ikke Randers FC? Det er nemlig rigtigt. Hvad tænker I om den her placering som nummer 1 i Danmarks bedste fodboldrække? Det er sejt, at det Randers. Vi sidder her sammen med Dave og Steve, som er til VM i Schæferhund, faktisk også på Kifos Park Randers. And Dave, do you know anything about the local football team, Randers FC? Oh yeah, I know they're top flight in the Danish league. Okay. But that's all I know, really. Yeah. And they got a nice stadium. Okay, thank you very much. Ved I, hvem der ligger nummer 1 i Superligaen lige øjeblikket? Randers FC. Jeg står her sammen med Majbrit, og Majbrit, du har lige delt sådan et positivt kort ud til os. Tro på, at du kan, så er du allerede nået halvvejs. Og det er sjovt, Majbrit, for vi er jo næsten halvvejs i turneringen. Vi har mødt alle hold på nær et enkelt, nemlig dem, der ligger nummer 2, og dem møder vi så på mandag. Altså, hvad? Det er mega sejt. Jamen, skal man tro på det? Du skal bare tro på det. Ja. Jeg tror også, Randers FC, vi har jo ikke det største spillerbudget lige, men vi ligger nok nummer 1 lige nu. Men tror du på det? Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Hvis I tror på det, så tror jeg også på det. Vi tror på det. Det går sgu egentlig okay hernede. Der er relativt mange, der ved, hvilket hold, der fører Superligaen. Det er naturligvis Randers FC, og det er jo det, vi er ude for at undersøge. Vi står her op på første sal hos Intersport Randers, og vi har været i gang med at kigge på det her forskellige merchandise, der er. Vi kan ikke rigtig finde noget, hvor der står, at vi ligger nummer 1 i 3F Superligaen. Iben, vi har lige været op og kigge i merchandise med Randers FC, og vi synes ikke, vi kan se nogen trøje med, at vi ligger nummer 1 i Superligaen. Nej, det er da også rigtigt. Det er da så dårligt. Det skal vi da have. Ja, skal vi ikke det? Fordi vi ligger jo nummer 1 i Danmarks bedste fodboldrække, så hvad tænker du egentlig om det? Det er da fedt. Det er mega fedt. Det er da dejligt at se. Altså vi støtter jo op om det 100%, og vi synes bare, det er fedt, når Randers de topper det. Ja. Noget, vi godt kan være stolte af også som by. 100%. Hvor er det fantastisk. Vi står her på busterminalen i Randers, og vi har lige mødt en, der kommer troppende op i Randers FC, tror jeg her. Hvordan kan det være? Vi har haft temadag oppe i skolen. Vi skulle bare alle sammen have fodboldtrøje på, og så var der fredagscafé. Det lyder sgu da mega fedt. Ja. Og jeg må næsten gå ud fra, at du godt ved, hvem der fører Superligaen. Det gør jeg. Og det er noget, du er stolt af som Randers? Ja, selvfølgelig er det det. Selvfølgelig er det. Jeg har holdt med Randers i rigtig lang tid. Hvad tænker du om den her start, vi har fået? Altså, vi er ubesejret efter 10 kampe og ligger nummer 1. Ja, jamen det er fantastisk at følge med i. Tusind tak for det, Martin. Og fortsat god dag og god weekend. Hej. Ved du, hvem der ligger nummer 1 i Superligaen? Nej, jeg ved det ikke. Det er jo byens hold, Randers FC. Hvad tænker du om det? Ja, men jeg har en lille pige, hun kan godt lide Randers FC. Ja, fantastisk. Ja, ved du hvad, nu ved jeg ikke, hvor meget tid du har, men kan vi nå at give dig nogle billetter til næste hjemmekamp så? Ja, tak. Okay, vi løber hen til, vi skal have fat i nogle PostNord folk her. Og Claus, jeg ved ikke, om jeg kan spørge dig, altså, du ved jo godt, hvem der ligger nummer 1 i Superligaen, gør du ikke? Ja, det gør Randers FC. Hvad tænker du om det? Det er fantastisk. Der skulle bare have nogle flere tilskuere derude hver gang. Ja, det vil vi rigtig gerne have jo. Ja. Men er det noget, vi kan være stolte af som by også, at vi ligger nummer 1? Det er fantastisk, ja. Tak. Og god dag. Og var det fantastisk at mærke den her opbakning. Hallo, ved I godt, vi ligger nummer 1 i Superligaen? Ved I, hvem der ligger nummer 1 i Superligaen? Det gør Randers FC. Og vidste I godt, at Bjørn Koblin har lavet flere mål i den her sæson i liga-sammenhæng end Cristiano Ronaldo? Nej, det vidste jeg ikke. Jeg er fan af Ronaldo, det vidste jeg ikke. Men hvad tænker I om det, at vores hold her på Randers, de ligger simpelthen nummer 1 i den bedste fodboldrække i Danmark? Jeg synes, det er fantastisk. Er det noget, vi kan være stolte af? Ja, det er jo fedt at bo i en by, hvor der er, man ligger nummer 1. Kunne I tænke jer at komme ind til den næste hjemmekamp mod Brøndby søndag den 9. oktober? Det kunne vi da godt. Ja, selvfølgelig. Det kunne være fedt. Så får I sgu lige nogle billetter også. Så er billetter til Nora og Mere Lille, og vi håber på at se jer på stadion mod Brøndby. Det gør vi. Det gør vi. Vi ses, gutter. God weekend. Tak. Hej. Tak for det, Mette. Jeg er ked af, hvis jeg har lagt mig lidt ud her, efter jeg er blevet far. Vi sidder her i jeres cykel, Mette, hos Randers Cityforening. Altså, er det tilfældigt, får jeg lyst til at spørge, farven på den her cykel? Altså, vi er jo Randers, og Randers er jo blå, så alt, hvad vi laver, det er blåt. Men Mette, jeg går ud fra, at du er måske godt klar over, hvem der ligger nummer 1 i Danmarks bedste fodboldrække i øjeblikket. Ja, det gør jeg faktisk. Selvom jeg ikke ved meget om fodbold, men jeg har jo styr på det lokale. Og det er jo Randers. Ja. Hvad tænker du, at det har betydning både for dig, men også for byen, at vi har et hold, som er det bedste hold i øjeblikket i Danmark? Jamen, det betyder jo faktisk mere, end man lige aner. Fordi når man vinder, så går det jo godt, og så bliver folk glade. Og det smitter jo af på hele lokalsamfundet, og på butikker og borgere og... Så det betyder rigtig meget. Det er jo også meget med sammenhold at gøre, ikke? Og stolthed. Så det er jeg helt sikker på. Det er en fodboldspiller. Hold kæft, det er jo alle spillernes autografer. Ja. Sådan en bælkamp. Ej, ved du hvad? Ved du hvad? Når nu vi vinder guld, ja. Så stiger det her bare helt vildt, det kan jeg godt sige dig. Så jeg gemmer det lige lidt. Man kan sige, at værdien på billedet er måske allerede stedet, i og med, at vi ligger nummer 1 nu. Ja, det er det. Ja. Helt 100, og jeg gemmer det stadigvæk lidt, fordi jeg tror på det. Hvad forestiller du dig egentlig?
Ikke en skid, udover hvad du synes, det skal forestille. Jeg synes, det er flot. Ja. Jo, tak. Jamen, jeg maler meget abstrakt. Altså, der er ikke noget, hvis jeg siger, det er tre uler i træk, og så har jeg jo ødelagt din fantasi, fordi så tror du, det er det, ikke også? Mok, hvem ligger nummer 1 i 3F Superligaen lige nu? Det er rigtigt. Mok peger på Anders FC's klublogo. Det var da fantastisk. Det er simpelthen ikke kun mennesker, det er også dyr, der ved. Mok ved godt, hvem der ligger nummer 1 i Superligaen. Det kan du tro. Tak for støtten, Mok. Og Galleri Randers, de ved godt, hvad det handler om. Prøv lige bare at se her. Så er der mål, og det er i mål til Randers FC. Vi står hernede i Brødregade til Old By Night i Randers, så vi har lige mødt The Lumberjacks. Vi er det, vi ikke må lege med. Vi er dem, de andre ikke må lege med. Vi ligger nummer 1 i 3F Superligaen. Og tusind tak for alle jeres opbakning i Randers. Og vi ses forhåbentlig til næste hjemmekamp søndag den 9. oktober kl. 18 mod Brøndby. Ja. Perfekt.